min verden, hvor der er et projekt, hvor der er, jeg vil udtrykke mit indre jeg. Kom og vær med. Onsdag den 8. august kl. 11 holder vi petangturnering i Christiansgave. Kom og vær med. Kom frisk. Kom. Torsdag den 30. august tager vi til Frederikshavn til Brandsboskoven. Meld jer på. Det bliver totalt fedt. Vi ses! Jeg hedder Christian. Her på Tinpotten i Hjørring er vi altid friske på at spille pool, så kom og spil med os. Her på værestedet Tinpotten, der serverer vi middagsmad hver dag kl. 12:30, så alle er velkomne. På Borgerrådets vegne vil jeg opfordre jer alle og håber, at I alle vil stå op omkring det, der sker her på Tinpotten, og vi skal alle sammen en god sommer. Ja, hej. Jeg hedder Lone Jensen. Jeg kommer her på værkstedet. Jeg synes, det er et enormt dejligt sted, og vi har lige haft en dejlig bustur til Tværstadsøerne med god grillmad og sang og musik og glæde. Det var simpelthen en fantastisk tur, og jeg synes, I skal komme og være med. Det kan jeg kun tilbyde, fordi det er simpelthen det dejligste, og nu her, mens sommeren er her, så kom og vær med. Ja, jeg hedder René. Jeg kommer her på Tinpotten, og der er noget af det, jeg virkelig godt kan lide heroppe, det er, at folk er begyndt at gå til vores gode fotograf og sige, at vi godt vil ud og have nogle ture. Nu var vi ude på en tur, hvor vi var ude og grille. Det var noget af den dejligste tur, som jeg har været på. Jeg har ikke været på så god tur, eller på sådan en god tur i mange år. Og det er noget, jeg tror, vi får stor glæde af, at hvis vi får skrevet sammen og får betalt, og så kan leje en bus en gang imellem, og så køre forskellige steder ud og fiske eller et eller andet. Men det må vi så finde ud af heroppe. Men det var den bedste tur, jeg har været med på heroppe. Hej, jeg hedder Diana, og jeg vil gerne fortælle om en tur, vi havde her på værkstedet Tinpotten sammen med, og vi var sammen med dem fra Hirsals. Værkstedet deroppe også. Vi blev hentet i bus og kørt til... Vi samlede faktisk 2 op på vej derop. Nogle af dem, der også besøger værkstedet. Og så var vi oppe i Tværsted, og vi hygger os deroppe, vi var ude og bade, og jeg var sammen med en anden medarbejder. Og vi grinede, og vi hyggede os deroppe, og jeg synes, det var... Vi havde en rigtig god dag, og vi ville ønske, at der kom flere med, for eksempel nogle fra Frederikshavn eller fra Thisted. Men vi hygger os, og både også sammen med personalet. Ja, rigtig god tur. Den 30. august skal vi til Brandsboskov Strand nede i Frederikshavn, og jeg håber, at brugerne i Hjørring og Hirsals vil bakke op om det. Så der vi kommer flere afsted den her gang. Ja.